Hej. Hej. Så er du okay? Sidder godt, tak. Hvor meget ved du om det, vi skal lave nu? Ingenting. Nu får det varmt. Hot seat. Det er den varme stol, den der. Ja. Hvordan skaber du tro på virksomhedens fremtid, når du skal halvere din afdeling? Jeg er helt Nej, det er Man kan køre den hårde, Hvis der skal føringer til, så må man jo bare gøre det. og så er der den anden. Hvis vi står sammen om det her, så kan vi også løfte. Ja. Håb på, det går. Ej, 2 medarbejdere ser hinanden som konkurrenter, og det påvirker teamet. Hvad gør du? Jeg synes, det er svært, fordi jeg vil godt nok have det stramt med det selv. Jeg vil sætte mig ned og få dem til at snakke sammen. Mødes med begge to. Sæt sig ned og snap. Hvis jeg kan, sætter jeg dem i hvert fald 2 forskellige steder. Hvorfor gør jeg det? Ja, det er nogle vilde spørgsmål. Altså, det havde jeg slet ikke forestillet mig. Jeg var sådan, okay. Du kan ikke give en fortjent lønstigning. Hvordan fastholder du medarbejderens motivation? Hvis jeg kunne give en kiste med guld, så har du fået den. Det er da mega træls. Det er ikke min beslutning. Det kommer højere op fra. Det lyder som varm luft, men det er ikke varm luft. Så må jeg give dem glæde med at gå på arbejde. Noget teambuilding af en eller anden art. Giver dem en oplevelse. Et stykke kage gør godt i maven. Der er behov for ekstra hænder i både kundeservice og salg, men kun råd til én. Hvad gør du? Jeg vil nok vælge salgsafdelingen. Kundeservice. Salgsafdeling. Kundeservice. Hvorfor? Ej, det er virkelig svært. Det er virkelig svært spørgsmål. Undskyld, jeg udbryder det. Jeg skal gennem nogle kurser, inden jeg tager et lederjob. Det er svært at tage svære beslutninger, men det kan en god leder. Som Danmarks største faglige organisation for ledere, har vi gennem 125 år bidraget med rådgivning, sparring og udvikling, der gør en verden til forskel.